Okay, vi skal prøve at reparere den her våddragt. Og I kan se, der er en kæmpe flænge her under armen. Man kan stikke sin hånd igennem. Og det er et sted på våddragten, hvor vi har brug for fleksibilitet. Og vi har brug for, at der ikke kommer syninger. Det her hul her, det er ret udfordrende, fordi at, som I kan se her, så mangler der simpelthen et stykke våddragt. Så det er det, vi skal finde ud af, om jeg kan fikse. I skal lige se det på den anden side. Det her, det var forsiden. Vi vender den om. Og her kan I se bagsiden. Og det, der er sket, det er, at der er noget, der er revet af. Men udover det, så den her nylonfilm, der ligger herinde, den er også beskadiget. Det første, jeg har gjort, det er at fjerne alt, hvad jeg kan fjerne og af løssiddende nylon. Så det, jeg har arbejdet med, er så rent som muligt. Og det gør jeg simpelthen ved at klippe tingene af. Og her kan I se en gammel reparation her, som jeg også fjerner. Så jeg får så rent et område som muligt at arbejde på. Så skal jeg have gang i at få. Jeg starter med at prøve at lime revnen sammen. Jeg tager nogle handsker på her. Så jeg ikke får alt for meget lim på fingrene. Det er sådan en handske med fire fingre. Det er meget atypisk. Det skal måske. Det skal måske. Ja.